Ja, ja, han har snart det skulle du kan lige så godt nå at få kigge af. Jeg lægger lidt ind på sofabordet. Signe, hvor skal du hen? Signe, Det skal nok fjerne, du må kende det. Det skal nok. Signe, kom herhen. Det skal nok fjerne. Vi kan højt op som muligt. Ej, nej. Så er det lidt så stort. Nu, kom så. Måske vi smider det. Kig, bare væk, vi rød hjem nu. Så, ja, det er klart, ja. Og... Det er som smadrer sådan en. Jeg tror ikke, man kan købe dem mere. Nej, Det var flot. det er flot, hva'? Nej. Signe. Ej. Signe. Signe! Hvorfor gør du det? Signe. Er det Signe, der har lavet sådan en stor ris? Hvor er der kommet den store ris her? Det er ikke på et blomster. Jamen, den skulle vist smides ud, siger du.